Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I den her video vil jeg vise jer min helt egen hjemmeside, som The Danish Goat har været med til at lave. Som se, så hedder det Webly, som jeg skal nok give et link i beskrivelsen. Nu skal I se min hjemmeside her, og så startsiden mit YouTube link. Så kan man gå ind og se det. Så uploads. Den er ikke lige blevet færdig med at lave, men så er det sådan nogle videoer, der kommer derind. Og så her har du en idé til en video, så skal I bare skrive navn, efternavn, jeres e-mail og en kommentar. Det er så ikke mig, der har skrevet alt det her, det er ham, The Danish Goat. Han er lidt dårlig til at stave, synes jeg, men fuck det. Ja, jeg ved egentlig ikke, som jeg sagde, jeg skal lige vise jer noget. Kan I se 12 abonnementer? Wow. Kom nu, drenge. Giv mig nogle abonnementer, fanden. Nå. Det var egentlig bare det, den her video gik ud på. Hej hej.